Nej, du stopper ikke. Så skal du gøre sådan her. Fucking fisse, mand. Jeg ligner... Fuck det. Ikke for noget, men det er fandme grimt neglelak. Det er virkelig grimt. Hvorfor spiller jeg med alle mad her? Her skal du ikke lige have en på den anden også. En til. Hallo Kasper, må ikke gøre det på hele... Hallo, skal vi gøre det på hele hånden? Øjeblik. Nej. Kom nu. Okay, så gør jeg det på dig. Nej. Så skal da ikke kun gøre det på mig. Hvorfor? Det skal du også have, du skal have noget på. Jeg skal ikke have mere. Jeg har en finger. Det er fint. Okay. Jeg tager lige på fuckfingeren også. Den er god at have det på, er det ikke? Her, jeg lægger det på dig, så ligger du på dig. Nej. Det er godt nok. Fuck, det er dårligt. Vent nu. Nå. Lige godt stoppe. Så du er bare pisse misundelig. Kæft, hvor det træls, det der. Kæft, det er træls. Du snakker du. Jeg har desværre kun kastbesøg. Nej, nu stopper du. Din lille fucking snærpe, mand. Fuck, ikke så meget med. Det lugter, dreng. Ja, Det dufter, men fuck. det er helt skæv af at lugte til det. Det er fedt nok. Der er mange med noget der. Ja, det er rigtigt. Det er fucking... Nej, det mangler lidt mere. Nej. Men hvordan, er det ikke noget med, at man skal bruge sådan alt muligt sindssygt for at få det af igen? Nej. Nej, du har kørt ud siden her. Det er du sgu da også her. Det ligner det største røv pilleri, det her.